Kære leder, kender du dine største styrker og måske også dine skjulte faldgrupper? Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvilken type leder du er, men hvis man er ID-leder i det, der hedder en Disk Management Profile, så har man nogle rigtig store styrker, som handler om, at du formentlig er god til at få potentialet frem i dine medarbejdere. Du er god til at skabe motivation hos dine medarbejdere. Du er god til at få dem til at forstå, hvad det er, opgaven går ud på, og formålet med det arbejde, de skal udføre. Du er formentlig også god til at skabe et miljø, hvor der er plads til kreativitet og innovative idéer. Det kan også være, at du som ID-leder har nogle skjulte faldgrupper. Det kender jeg i hvert fald fra mig selv. Hvis du har det, så er der nogle områder her, du kan være særligt opmærksom på. Sørg for, at du får opstillet klare og lidt mere detaljerede forventninger sammen med dine medarbejdere. Sørg også for, at du ikke presser dine medarbejdere for meget, og vær realistisk, når du vurderer dine medarbejderes kompetence. Du kan godt have lidt tendens til at være for optimistisk og overvurdere dine medarbejderes kompetencer. Og så kommer du måske til at give dem for meget ansvar eller uddelegere for meget. Og så når I ikke i mål med jeres opgaver i teamet. Det er en god idé at lytte oprigtigt til dine medarbejderes tanker og bekymringer om opgaver og udfordringer. Det er ikke sikkert, at du selv får øje på de samme udfordringer og bekymringer, men derfor kan det være vigtigt for dine medarbejdere, at de får en snak om, og hvad det egentlig betyder for dem. Og så kan du tænke over, om du er god til at tage hensyn til dine medarbejderes behov. Spørg, hvordan de arbejder bedst. Spørg, hvilke rammer, der giver deres hjerne de bedste arbejdsbetingelser. Det kan nemlig godt være, at I arbejder bedst helt forskelligt. Vil du dele nogle af dine gode ledelsesråd, så gør det i kommentarfeltet herunder. Og det kan endda være, at du tagger en lederkollega, som du synes vil have gavn af nogle af de her tips.